I takt med, at flypriserne bliver lavere og lavere, så kan man sige, at verden bliver mindre og mindre. Man kan også sige, at den bliver større og større, fordi vi får mulighed for at komme ud i dele af verden, som ellers bare for måske 5, 10, 20 år siden på ingen måder var tilgængelig. Godmorgen, Leon Birdie. Du skal prøve at guide os ud til nogle af de mere eksotiske steder af vores forunderlige verden. Hvorfor du tager os ind i dag? Vi starter med sådan et lidt normalt og måske lidt velkendt område, og så bliver det mere og mere unormalt og måske mærkeligt og skræmmende for nogen, kan man sige. Vi starter i Abu Dhabi. Normalt så siger man, hvis man skal opleve noget sådan stort og flot, stål og glas og sand og smukke slotte, som vi ser her, så skal man tage til Dubai. Det er sådan det, Dubai, der er et stort hotel, alle kender osv. Men Abu Dhabi bliver faktisk udråbt som lidt mere interessant på mange måder. Og Abu Dhabi ligger som en af de forenede arabiske emirater, altså den her lille klat dernede ved Saudi-Arabien. Emirat, hvor hovedstaden så hedder Abu Dhabi, for at gøre det rigtig nemt eller kompliceret. Ja. Det ligger midt i ørken. Det er bragende varmt. Man skal rejse derned i november til februar måned, siger de kloge hoveder, fordi der er det omkring 30 grader. Det er den kolde tid. Det er den kolde vinter. Ja. Yes. og så skal man se nogle ting dernede, som man ikke kan se i Aalborg eller i København for den sags skyld. Man skal se shoppingcentre med hundredvis af butikker. Mm. Det er måske... Jeg taler jo altid mod shopping, når vi rejser. Jo. Hernede må man gerne shoppe, ikke? Har lovet min kone at sige. Jo. Men det, man også skal se, det er, at man skal måske vente med at tage ned i 2000-2014, fordi så kommer der nogle ting, som er lidt interessante. Blandt andet laver man en ny udgave af Louvre, det store museum i Paris. Man laver en ny udgave af Guggenheim-museet, som er New York Museum med kunst. Det er jo selvfølgelig et eksempel på, at de her lande, de begynder at gå bort fra at tjene penge på benzin og olie, fordi på et eller andet tidspunkt... Det har man sagt, siden de var børn. Der er snart ikke mere benzin, det er der stadigvæk. Men en eller anden dag, så holder olien op, så de skal tjene penge på en ny måde. Og det er jo selvfølgelig noget, som vi andre kan nyde godt af, fordi det er bare stort og Las Vegas-agtigt, men måske lidt mere til den seriøse side end kopier af Eiffeltårnet. Las Vegas-agtigt på den mere seriøse og lidt mere ørkenagtige måde. Ja, og så måske også på den lidt mere bekostelige måde. Jeg fandt på Hotel Kempinskis hjemmeside en oversigt over, hvad man kan købe en kop te for i deres foyer. Og man kan få den til kun 350 danske kroner. Åh, herregud. Ja, så hvis man tager to, så bliver det 700 kroner. Ja, ja. Altså, ja, men det med citron og sukker også, jo. Naturligvis. Skal man huske. Og tjener med hvidt udstyr. Leon, man kan også komme derned billigere. Ja, altså man kan flyve med Emirates for 3.000 kroner. Det er sådan til at have mere at gøre, synes jeg trods alt. Og så kan man altså bo. Jeg fandt et hotel, som var rimeligt i pris. 600 kroner per døgn for et godt 3-stjernet hotel. Lige i centrum, hvor du kan gå rundt til det meste. Så på den måde, der bliver det tilgængeligt for alle os andre også? Jamen det synes jeg, fordi det behøver ikke at blive så vanvittigt dyrt. Og du kan købe alt det, man ser inde i de der shoppingcentre. Nej. Vi skal til Myanmar, som har været lukket jo i årtier. Ja, altså ja, omkring 50 år, siger man ikke, at Myanmar har været lukket. Og hende, vi alle sammen kender navnet på, som er svært at udtale, Aung San Suu Kyi. Det er jo det, du er 1-0. Hun blev jo valgt faktisk som statsminister i 1990 og skulle indsættes, men det var militærregeringen altså imod. Hun har jo begyndt, hun har jo siddet husarrest i mange år nu, hun er ude. Hun og andre begynder at presse på, men der er stadigvæk ikke demokrati, men der er mere og mere åbenhed, og landet har været åben for turisme i noget tid. Og det er jo et land, hvor du kan rejse til, uden at du skal have et visum, og så er det stort set det. Det ligger lige nord for Thailand, og minder jo meget om... Jeg har været der meget kortvarigt, og det er jo meget... Altså, når man lige kigger, det jeg har set, den lille smule, jeg har set, ligner meget Thailand. Ja. Bare uspoleret og urørt, som Thailand så ud for 50 år siden. Lige præcis. Og man kan sige, at det, der er interessant, det er jo et leveland med, som vi ser her, templer, der er regnskov, der er gode strande, der er gode hoteller. Og der man kan se, at det begynder at blive mere og mere interessant, det er, at priserne på hoteller for eksempel, de er i stigning. Det er stadigvæk ikke super dyrt, men det bliver dyrere og dyrere. Så rejs dig til, før det bliver for sent, fordi det er måske et land, som er helt anderledes om 20-30 år, og som på godt og ondt er helt ændret på det tidspunkt. De folk, jeg har mødt fra Myanmar og i Myanmar, utrolig venlige. Mm. Altså virkelig. Og det er jo typisk den egen gæstfrihed er i højsæde. Man kan sige, man kan sammenligne landet med Tyrkiet for eksempel, eller Grækenland eller Spanien. For 50 år siden var det jo, det var ikke lukkede lande, men det var lande, hvor der ikke var nogen turister. Så opgav militæret magten, og så blev det mere og mere åbent og demokratisk. Og nu er mange af de lande er jo på godt og ondt åbent, men spoleret. Mm. Så det her, det er et godt eksempel. Leon, så har du taget Kirgisistan med. Det er ikke lige den første, man falder over i turen, går til rækken af bøger, man har stående derhjemme. Nej, og dengang vi i 40'erne her gik i skole, der lærte vi jo, at det hed Sovjetunionen. Yes. Og nu hedder det så Kirgisistan, noget af det, og noget hedder noget andet. Ja. Det er en lille gammel sovjetstat, som ligger højt oppe i bjergene. De har bjerge, som er 7.400 meter høje, så det er sådan, det er ikke i Himalaya, men det er sådan på samme niveau som Himalaya. Og det er alperne uden turister.
Og dem er der mange af, skal jeg hilse at sige, når man kommer i Alperne en gang imellem. Ja. Der er rigtig mange turister, der er også rigtig mange østrigere, italienere osv. Jeps. Ja. Og hvis du lige har været til Kirgisistan, så vil du se, at der er ikke særlig mange turister. Den gode ting er, at det er et meget billigt land at rejse til. Du kan flyve derned for 3.000 kroner med Air Baltic, og så kan du altså bo for et par hundrede kroner om dagen. Og når jeg siger bo, så er det spise, bo, have guide, der kører dig rundt, for det er man nødt til, hvis man ikke kender landet, og du kan ikke tale sproget, fordi de taler ikke engelsk. Så det er... Nej, jeg havde ikke kirgisisk i skolen. Kirgisisk, nej, det er et valgfag. Det var ikke et valgfag på min skole i hvert fald. Så man kan sige, det er sådan meget lækkert og blødt kuperet landskab, og det er godt til at cykle i, det er godt til at tracke i, altså vandre i. Fantastisk ud, jo. Fuldstændig vildt. Ja. Maden er ikke særlig spændende. Nej, herregud. Så kan vi spise lidt hjemmefra. Vi spiser hjemmefra. Lige præcis. Vi skal til en tur til Nordkorea, og der er maden fantastisk. Det ved vi jo, fordi den tidligere leder, altså den store leder, det var ham, der opfandt pizzaen. Det er jo det. Og julemanden og alt muligt. Julemanden og kunne gå alle golfbaner i hele verden på 18 slag. Yes. Så man kan få en god pizza i hvert fald. Hvad kan man ellers opleve, hvis man tager til Nordkorea? Man skal sige, Nordkorea er jo ikke for... Altså, mit temperament er nok ikke til det, fordi når jeg er på ferie, så vil jeg gerne opleve noget på egen hånd, og jeg vil gerne have nogle indtryk og så videre. I Nordkorea, der er det sådan lidt med armen om på skulderen, for nu at sige det pænt. Det er et land, hvor du kan få lov at rejse til. Der er kun et vist antal danskere, som kan rejse hvert år. Jeg tror, der var 200 afsted et år her for et par år siden. Det er simpelthen begrænsning på, hvor mange visaer de udsteder. Ja, og hvor du må rejse hen. Ja. Så du må gerne rejse derhen, men du må ikke stille politiske spørgsmål. Nej. Du må ikke drøfte politik. Flix. Du kan blive tvunget til at lægge blomster ved en grav, mens der bliver taget billeder. Ja. Ikke af dig selv, for du må ikke selv tage billeder. Det er der nogen, der gør for dig og lægger dem de rigtige steder. Når det er sagt, så er det jo et spændende land at rejse til, fordi om 50 år er det forhåbentlig også helt åbent og anderledes. Så hvis man har tålmodighed til at blive tvangsindlagt til at kigge på 100.000 mennesker, der laver big mass games her, og laver store opvisninger, og viser, hvor fantastisk det kommunistiske styre er, så er det jo interessant land at rejse i, fordi man kan rejse hjem og tænke, det her, det var som i Sovjetunionen var for 30 år siden, og nu har jeg oplevet det, og om 20 år vil jeg kunne, måske sammen med mine børn, opleve, at landet er mere eller mindre åbent. Men det er et land, hvor du bliver ført rundt og se på Lenin-mausolæer osv. Og som sagt, så er der et par hundrede danskere, der får lov til at rejse dertil. Og hvordan gør de det? Hvem rejser man med? Man rejser ikke individuelt, man rejser med en gruppe. Ja. Der findes, jeg fandt tre pakkerejser med forskellige selskaber, så det findes der trods alt. Det er ikke kun Bravo Tours, som rejser. Der er flere, der rejser. Man kan rejse derned på 6 dages rundrejse for 14.000 kroner. Man kan også gribe fat i Frank Esmann, som laver en tur derned, altså den gamle weekendaviser, DR-korrespondent. 11 dage med ham for 30.000 kroner. Det også koste penge. Så begynder det at koste rigtig mange penge. Det er så alt inklusiv, men det er en peberet affære. Til gengæld får man en oplevelse, som at de er få for ondt. Man er en af de få, der kan sige, jeps, ej, det er Nordkorea. Ej, det er Nordkorea, ja. Leon Birdie, tusind tak for besøget. Jeg sidder herude i køkkenet sammen med en mand, som har skrevet den her bog, der hedder Nemme Penge. Og det er dig, Finn Holm. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Vi skal snakke sammen lidt senere, men allerførst så bliver jeg nødt til at sige, at du er tidligere efterforsker fra Rejseholdet, og du har skrevet den her bog. Rigtigt. Men det mest